Hvad så alle sammen, og velkommen til en video. I dag skal jeg spille inde på Universe Prison. Ja, og jeg har vagt herinde. Det er meget nice. Hvis I kører nogen i baggrunden, så er det bare min lille klambror, der sidder i baggrunden. Ej, det er men ja. Fuck, det lagger. Nå, må vi lige med. Jeg holder lige øje med de der tre, der lige er i B hurtigt. Så går vi se bagefter. Bare det. Hvordan kan der være A-vagter, når A ikke er kommet, tror jeg. Det er ikke mit. Er de rank? Ja, de forbrydere. De er nok ikke donere selv. Hey. Der vil jeg da gerne lige slås med, faktisk. Kom ud og drop. Bam. Og for helvede. Hack. Det har jeg da lige på vægter der. X Bobby VA. Nå, ja. Fik jeg lige ham. Så hun godt vil være ham der. Han løber egentlig rundt nok. Ja. Cool. SV. Der fik vi lige allerede de to. Rigger. Ham der skal lige have reporter. Er det her overvagt meget? Yes. Så op her. Filmer han også? Det ved jeg ikke. Han er ikke. Hvor hende den anden. Ham eller hende den anden. Hvad? Cool. Girl. Nå. Hun blev købt ud, okay. Så. Lad os prøve at gå op i C. Jeg skal lige repaire os den der hjelm der. Jeg har 2 sæt, fordi jeg kommer til at tage et ekstra. Yes. Jeg skal lige have mit C. Gear. Skal lige så. Wow, se. Jeg kan godt lige se, det er meget fedt lavet. Min computer er ret skøj. Nå ja, jeg kan også lige vise jer, hvor Rare Secret Skill er. Der er et der, og så er der et herovre. Jeg ved ikke, om der er flere andre steder. Det ved jeg sgu ikke. Men og så er der andre secret skilte rundt om alt. Jeg ved ikke, om der er i B egentlig. Det kan man sige. Jeg tror ikke, det her jeg kan repaire. Det håber jeg. Og lad os lige tage vores buffs. Yes, det var jeg kan repaire. Jeg skal lige repaire B-vagt-gearet. Der. Det der. Den der.
Den der hjelm, den er trængt til det i hvert fald. Så det deroppe, det behøves ikke. Jeg skal ned igen. Der skal nok komme nogle flere videoer her fra Universe. Så en FK. Må jeg selv om. Jeg troede ikke lige, det var nok. Hvad laver I små bad boys her? Og der er en derovre ved Fisok. Lige. Der har jeg taget. Den cool hund. Skal på der en, der hedder Mester derovre? Nej. Han er ikke engang inde. Cool. Nej. Jeg er altid tæt på at dø her. Lige på den her sti her. Og den derovre. Men jeg overlevede hele tiden. Jeg tror faktisk kun jeg var død 2 gange. De var så også 4 med direktør, de og alt muligt. Eller inspektøren, tror jeg. Det var, jeg er ikke sikker. What? Samme skin. Med en til skin også. Nå. Værsgo. Det er sjovt at gå sådan her. Der skal ikke være nogen her. Der sker ikke rigtig noget her. I se. Jeg ved ikke, om der er flest i se. Jeg har kun delt nogle ben lige nu. Indtil videre. Ja. Han gad jeg ikke gå mere. Prøv at gå ind og donere celler. Nope, der står en der. Hej. Og lige et secret der. Undskyld, jeg ikke snakke. Ham der han slog lige ind. Det kan jeg egentlig godt se. Svær! Fuck. Men jeg så først, han slog en. Mads. J. Mads. Mads. S. J. E. S. V. Hej. Fik vi lige del 2. Var det ikke godt nok? Jo, det var Christian, der slog. Hvor lang tid har vi lige filmet? 9 minutter. Jeg nyder at være vagt herinde, det er så fucking sjovt. Undskyld sprog, men det er en pissegod server. Jeg lægger lige IP'en i beskrivelsen. Hvis du har lyst til at join.
den der jeg besøger video med den der hvad den hedder, Planet Prison, ja, den gider jeg heller ikke lave, fordi at alle de bare abused, og da jeg var lige inde i dag, hvor jeg optager den her video, der var der en admin, der bare gik rundt med noget Gear Hand 2/Kit og spillede som fange her, så den var ikke helt rigtig lige mig. Så ja. Så jeg tænker, at jeg prøver at finde nogle andre server i stedet for. Det kan også være, der kommer en mere video op end den her i dag, hvor jeg filmer den her. Det kan godt være. Jeg elsker at lave videoer. Så ja, det var alt for den her video. Husk at like. I må også gerne subscribe, hvis I vil. Det kommer glad. Så ses vi i næste video. Hej.